Ikke mere. Ikke mere. Hvordan klarer Uligan med? Du har fisk i håret. Lad os lige hente noget. Kommer der håndklæde, kommer der håndklæde. Hvor slukker man, far? Altså, trusler? Hej, far. Er du klar? Jeg skal lige slå låsen, far. Det er fiskevand. Det lugter langt væk. Tag det her på hovedet. Jeg gider ikke lige sådan nogle sommerbilleder. Det gør du forfra. Vil du ikke være så på det her med på stadion? Jo. Du har et torsk. Jeg har et til deroppe, hvis det er. Jeg skal have det. Nej.